Ja. Sådan der, vi skal riste. Og der er kendt også. Og vi skal lige prøve at lave et show. Der kan man se den. Der kan man se, hvordan det gør. Så. Kan I se, hvordan det glimter. Så. Det er sgu rigtig godt. Der er bare noget i livet. Fy for satan. Så kan I se det ind. Jeg skal lige have noget til at tage, men vi sætter den lige på pause. Og så har vi fået set den ud. Flot er den sgu ikke. Den er sgu klar til brænding. Der kan I se, hvordan den er gået fra hinanden. Og den her, den har sgu ikke så godt med. Den er fast her. Det er sådan helt andet ulækkert. Jeg skal sgu lige have taget det af. Ses!